En dag, der vil jeg til Skive for at handle, og min mand, han siger til mig, at det kan han nemt ordne. Men jeg vil til Skive, så jeg er sikker på, at Herren har sendt mig. Dengang jeg kommer ud, så synger de lovsang uden på Rema 1000. Og så står jeg og lytter, dengang de synger en 4-5 lovsang. Og en ung mand kommer hen og står ved siden af mig, og jeg tænker, han vil snakke med dig. Efter lovsangen, så spørger han til, om jeg vil med ned i en skurvogn og have kaffe. Han beder på mig, og der falder ro over mig, og han spørger om, hvordan det var. Så siger han, det var en dejlig, det er ikke sikkert, jeg behøver at komme til alternativ behandling i morgen, hvor jeg har fridag. Han siger, jeg vil gerne bede en bøn mere, men jeg vil gerne, du gentager den. Og så beder han ud fra Romerne 10, vers 9 og 10, at hvis du med din mund bekender og med hjertet tror på, at Jesus er død for din sønnes skyld, og Gud har oprejst ham, så bliver du frelst. Og jeg tænkte, jeg gentog det og tænkte, det lyder ligesom konversion. Til det var jeg sådan ikke i tvivl om. Og så gik jeg derfra og troede, at jeg var den samme. Og så tager jeg tilbage nogle dage efter til hende i Ilskov, og hun lægger mig ind. Jeg når lige at lukke døren op for klem, så siger hun, Emmy, du siger ja, nej, de forkerte steder. Du skal ud i skoven, for der er ingen, der kan blive helbredt i dag, når du er her. Og det skete anden gang, og så tre gange, jeg var nede ved hende. Der vælger jeg at sove nede ved hende, og så drømmer jeg om, at hun ligner fanden selv. Og så siger jeg til hende, Ellen, du bliver ved at sige, at det er mig, der er noget i vejen med, men jeg har drømt om, du ligner den onde selv til. Hvad foregår der egentlig? Jeg ved jo ikke. Så siger hun, hun betror mig noget. Hun betror mig, at Jesus døde ikke for vores syndens skyld, men for at fejl. Så tænkte jeg, når har det noget med religion at gøre? Jeg vidste det ikke. Jeg var jo frelst den dag, at nogen mand bad for mig. Det var en fantastisk oplevelse til at opsøge en pinsekirke, og de sagde til mig. Jeg fortalte dem, hvordan jeg havde det, for jeg havde noget trængsler. Så sagde de, du er fuld dæmoner. Dæmoner, sagde jeg. Hvad er det for noget? Det er satans engel. Åh, sagde jeg, dem skal jeg af med. Men jeg vidste ikke, det ville tage 15 år. Det har faktisk været rigtig svært at komme ud af det okulte, for at det har godt nok mange fangearme.